Pallesen. Udmærket indlæg, der danser og hopper op, bliver stødt i mål. Tom van Vært stokker op og giver AaB en uvurderlig føring. Rigtig, rigtig, rigtig godt lavet af van Vært, som kommer forrest og får hele den ind. Banen, bolden i samarbejde, snyder både forsvarsspillere og målmænd, der står forstenet derinde og kan se Tom van Vært score sit første mål siden. Vejle kan ikke få den væk. Afslutning, Alman. Der går Kasper, det er et kanonmål! Det er absolut verdensklasse! Og så må man bare erkende det her vanvidshug for Alman. Det er jo noget af det her, vi drømmer om at se. Det er godt lavet det første, han laver. Han tager altså en mand, og så sparker han altså resolut med det her venstreben. Knald hårdt op i det forreste hjørne. Altså, det er en af de smukke ting.